Jeg tror, det er ret tidligt. Altså, hvis man holder det til psykologifaget, så tror jeg, det er ret tidligt, at jeg startede med at være langtidsledig på Sankt Hans Hospital, og kom altså fuldstændig grøn. Jeg var 26 år, eller det var, at det blev færdig, så jeg har nok været 28 år, da jeg kom der, og var fuldstændig spejlblank. Og havde det der chok med, at der var altså at møde de skizofrene forældre, de langtidsskizofrene, og finde ud af, at de havde et liv, og det faktisk gik meget godt her, og det var også enormt hyggelige steder, og det var også rædselsfuldt nogle gange, men som regel var det sgu meget. Men den der idé om, at psykoterapi, som jo blev præsenteret fra alle bøgerne, vi havde læst, at fra psykoterapi, det bestod i, at her kom folk med et problem, og så blev problemet løst, eller de var syge, og så blev de raske, eller de havde symptomer, så kom de af med symptomer, og sådan noget. Det passede overhovedet ikke på nogle steder. Det var slet det, der var på færre, altså. Og den der grundlæggende oplevelse af, det her, det skal jo virke sådan, som det er, får vi noget godt ud af det. Jeg ret hurtigt arbejdede med AIDS, og det kan godt være, det er meget moderne nu, men det var det jo ikke dengang. Det var sådan en psykoanalyse, hvor man sad psykodynamisk, ikke man sad meget stille og havde lukket dør og sådan noget. Og de her skide syge AIDS-patienter, der var skizofrene oveni, og nogle af dem var stofmisbrugere, og på Sankt Hans Hospital, de var virkelig meget syge, og deres livsperspektiver var meget korte, og så skulle jeg altså sidde med en lukket dør og tale om deres far og mor, eller hvad meningen var. Det var meningsløst fuldstændig. Så jeg begyndte, så snart vejret var godt, så gik vi ud på Sankt Hans der, og nu hedder det sikkert en walk og talk, eller en moderne CBT-princip, eller hvad det er, det ved jeg ikke, hvad. Men det var så, vi gjorde, og så kunne man sidde der på bænken foran, ned til Sankt Hans Fjord, fantastisk, og der var sådan en bank, og så kom der en bænk, og så kom der nogle svaner og ender, og hvis jeg sidder med sådan en, der måske har 2 år tilbage nu, og har været skizofren og misbrugt, og har fået et og homoseksuel, og det var nogle forfærdelige noget, man havde med at gøre. Og hvis jeg var i stand til at gå i fuld kontakt med det, og få bare elementer af en givende samtale, og det kan jeg huske, vi sad der, en af dem, der havde det allerværst, så sad han der, og solen skinnede, og så siger han pludselig, ja, når jeg sidder her, nu kunne jeg godt dø. Altså sådan, også med sådan lidt ønske i det, eller sådan lidt, så tænker jeg, ja, det kan sgu ikke gå meget bedre. Det her, det var en psykologsession med ting, jeg fik det der til at lykkes. Det var fedt. Og det var ikke noget med at gøre ham rask, eller noget med at fjerne symptomer, eller slet ikke. Hvis der skal være en vellykket psykoterapi, så skal terapeuten og klienten og tilstanden ligesom passe til det, der sker. Ellers tror jeg ikke, der er ret meget, der virker i virkeligheden.